Ligheden mellem en sjællander og en sædcelle, det er, at begge dele farer rundt som tosse, og livet så er det kun en uge en million, der bliver til noget. Når regeringen tvangs udflytter københavnske arbejdspladser til Jylland, så stiger intelligensen begge steder. Man må nok sige, at det er videnskabeligt bevist, at Jesus han i hvert fald var født på Sjælland. Man har jo aldrig kunne finde tre vise mænd, der er jo... Jyderne kalder jo Sjælland og København på Djævleøen, der kalder vi dem for Tysklands Øje. Og når vi er venlige, så Nordjylland, ja, det er så Syd-Norge. Der er mand, der vil påstå, at det er videnskabeligt bevist, at to uger er hver København er skizofren. Da jeg voksede op på Nørrebro i Søllerødgade, den fattige ende af Søllerødgade, den ældste af dem, den blev kaldt Jydeenden. For der boede alle de her første generations indvandrere over fra Jylland, og de tog vores ufaglærte arbejde, lagde an på vores damer, kunne finde på at åbne en kiosk, deres damer gik med tørklæder, så dem stolede vi ikke på i København, men de havde jo samme grisefarve som os andre, og da de lærte at tale dansk, så var der ingen, der kendte forskel på dem mere. Nu kan man jo godt komme til at fremstille sig selv som sådan en, der kan lide København, men det skal I bare vide, at jeg har intet imod København. Overhovedet ingenting. Bare at I ikke bruger vores flag.